Da manden kom til sig selv igen, kunne han ikke røre sig. Hans hænder var bundet i en kæde, og han selv var hængt op i armene, så hans fødder ikke kunne nå gulvet. Det gik op for ham, at han var helt nøgen og våd. Det var derfor, han frøs. Ubehaget var meget stærkt. Der var mørkt eller næsten mørkt omkring ham. Men i stedet kunne han høre noget. En lyd, som bredte sig gennem hele hallen. Det var en motor. En motor, som startede. Han kunne også lugte, at der var benzin, næsten ligesom knallertbenzin. Så begyndte han at se sig omkring. Han var i et bart rum, kun med et svagt gråt lys fra et enligt lysstofrør. Det hang henne ved døren. Af og til blinkede det. Det var ved at gå ud. Der var cementgulv, og det var vådt. Der var ekko. Der var hvide fliser på væggene. Det var koldt. Gråt, der lugtede, som der lugter i en mørk og fugtig kælder. Han kunne høre noget, men vidste ikke, hvad det var. Det lød svagt som stemmer, der kom og gik og trin. Og så den motor. Det lød som en lille motor. Snærende, arg, nærmest som en motorsav, der gik i tomgang. Det gik op for ham, at det var en sav. Nu begyndte han at svede.